Sharia kan koges ned, om man vil, til Guds anvisninger til menneskeheden. Og de må jo så være i en eller anden grad hos Gud, hvis man kan acceptere det udgangspunkt, den hypotese. Men efter det er der så både i åbenbaringstraditionen og i den efterfølgende historie enorm uenighed om, hvad det egentlig dækker. Det bliver fortolket og forstået forskelligt. Og det gør det, at alt det, som påvirker mennesker i almindelighed, ikke også? Det er ikke det samme for Sherin Kankan, som det er for Islamisk Stat i Irak og Syrien. Og det er enormt vigtigt at kunne se den forskel.